Jeg er glad, når jeg går i skole om morgenen. Jeg har valgt at gå på Vestfyns Gymnasium, fordi at jeg godt kan lide fællesskabet her. Når jeg kommer om morgenen, så glæder jeg mig til at være sammen med mine venner, og så at have min yndlingsfag for det meste, sådan som psykologi og engelsk og sådan noget. Det der med, at man går rundt på skolen, og man kender alle sammen. Dagligdagen her, det er ikke bare, at vi sidder inde i klasserne og får fortalt noget af lærerne. I stedet for, så gør de os aktive, og vi skal selv arbejde selv og skal selv finde information og videregive det til de andre på en god måde. Altså, det er jo super fedt at gå her, også på grund af lokalerne. Det er stort, og det er sådan lyst, og altså, man bliver virkelig motiveret af at gå her. Grunden til, at jeg valgte det her gymnasium, det er, at de har den her linje, som hedder Biotek, og det interesserer mig meget for os. De formår at gøre det rigtig spændende, altså de forsøg og de ting, vi laver. Hvis det ikke var så spændende og så sjovt, så kunne jeg hurtigt blive demotiveret i forhold til, at jeg gerne vil læse medicin. Men det er egentlig bare, jeg har gjort mig endnu mere sikker i min sag. Min drøm er at blive journalist. På sigt der vil jeg gerne studere idræt på universitetet. Jeg vil gerne ind på medicin. Når jeg om nogle år tænker tilbage på min gymnasietid, så er jeg sikker på, at det vil være nogle af de bedste år af mit liv. Jeg er sikker på, at når jeg kigger tilbage på min tid i gymnasiet, så har det hjulpet mig rigtig meget til at tegne min fremtid.